energi og nogle meget stærke personligheder. Og hvis man ser rent mobbeforskningsmæssigt med energiklasser med stærke personligheder, der er stor risiko for, at der kan opstå mobbning, fordi der tit er sådan et ubalance i klassen. Og hvis de her stærke personligheder ikke tænker over, hvad de bruger deres magt i klassen, så kan det gå rigtig galt. Så mit tilstedeværelse i den klasse i de 3 måneder handlede udelukkende om at styrke fællesskabet. Fordi al forskning viser, når man styrker fællesskabet i en klasse, så er det meget sjældent, at der opstår mobbing. Det vil sige, hvis man har en klasse, hvor der er en god kultur, hvor man har tillid til hinanden, hvor man ikke går og vogter på hinanden, hvor man kan stole på hinanden, hvor der var plads til forskellighed, så er man også bedre til at løse konflikter, og derved er der også meget lille risiko for, at der opstår mobbing. Så man skal styrke fællesskabet i klassen, og alle skal tage med ansvar for, hvordan klassen har det. Og jeg snakker alle, det vil sige alle elever, alle lærere, der er med klassen at gøre, og alle forældre. Jeg er fuldstændig opvist om, at alle lærere i Danmark gør, hvad de kan mod mobning. Problemet er, at mange skoler og mange lærere tager udgangspunkt i en mobbeforsker, som kom med nogle teorier for 30 år siden, som udelukkende handlede om, at det skulle være individorienteret, det vil sige, at man kun skal fokusere på mobbeoffere og på mobber. Men hvor al nyere forskning viser, at man skal fokusere på hele klassen. Hele klassen skal tage medansvar, når der opstår mobbning. Og ikke kun de 2 eller 3 eller 4, det måske drejer sig om. Der er mange mobbeoffere i dag, som får diagnosen posttraumatisk stress. Faktisk den samme stresssygdom, som hjemmeværnet soldater fra Afghanistan får. Fordi at når man går i skole, så ved man ikke, hvornår bomben eksploderer. Så det er enormt angstfremkaldende at være et mobbeoffer. Politikere igen og igen. Jeg kan nogle gange være rystet over, hvordan de bruger medierne til at
så udelukkende handler om, at man nedgør andre og taler grimt om andre igennem længere tid. Så på en eller anden måde enormt taknemmelig over, at jeg måske har hjulpet nogen op og få til at få et bedre liv.